Så der er 41% strøm på. Jeg vil gå død for i dag. Jeg har optaget 60 videoer på 3 dage. Jeg har lige lavet flere videoer nu på dansk, hvor jeg kigger på mine droner. Og så har jeg lige lavet 6 videoer på engelsk, hvor jeg også kigger på mine droner. Jeg har ikke fået noget morgenmad eller frokost i dag, så jeg er lige ved at smøre mig noget mad. Så tænkte jeg lige at optage det. Men der er ved at kopiere noget video. Og mit SD-kort er ikke på, om det er det nu. Yes, lad os lige sætte den første. Jeg har lavet mapperen på det der. Eklis Vlog. Start med at uploade videoen, så kan jeg lige skrive teksten senere. Og den hedder Eklis Vlog Part 1 My Old Drone Collection. Det er så video 5921. Det er så video nummer 5922. Det bliver så nok i 2 dele. Og ved du hvad, det skulle jeg så nok have uploadet før det her. Det gør vi så ikke. Den her kommer så lidt senere her. Yes, vi vil starte med skrive part 1. Det, yes. Så skal jeg skrive en tekst her. Men jeg vil gå død for dag. Jeg har skruet varmen ned og lukket ned for varmen, hvor vi har luftet ud for natten her. Jeg har faktisk fløjet lidt inden til sidste engelske video. Jeg har faktisk fløjet en lille smule i stuen med den her drone her. Jeg kunne ikke huske, hvordan man låser propellerne op, men det fandt jeg så ud af her. Men det skal man altså lige være forsigtig med. Nej, jeg har fløjet en lille smule her, så det kan man se på den engelske video. Det der My Old Drone Collection, del 5 eller 6. Jeg flyver lige et par minutter i stuen med den her. Det kan jeg lige gøre på en anden video. Det er fordi jeg har balancecharget, nej ikke balance, jeg har starterscharget batterierne ned til 3,8 volt. Og jeg har sådan en alarmbosser, som går i gang, når cellerne kommer ned på 3,6 volt, så jeg kan ikke flyve så lang tid. Nu er jeg ved at lade den helt op her, så man kan flyve. Jeg har også lige lade det her op her, men jeg skal ikke til lækker flyve rundt min lejlighed med sådan det her som farlig drone, hvis... Vi har coronavirus, det er ikke bare, så hvis det rammer mig, det kan også ramme mig i, på benene eller sådan noget. Ting. Det er jo lige så skarpt som en kniv, sådan en propel her. Jeg tror faktisk, den kan hakke en finger af, eller i hvert fald ind til knoglen der. Den kan jo hakke et øje ud, så. Så jeg skal altså ikke på skadestuen nu her med det her coronavirus, vi har. Jeg har ikke været nogen steder hele året næsten, så jeg skal ikke starte med på den måde. Jeg har heller ikke nogen penge nu. Yes, men vi kalder bare, jeg tror det er næsten min aftensmad, klokken er altså 4 eller sådan noget. Yes, den er 10.04. Lad os bare kalde den min aftensmad. Jeg har det her, min gamle mor var forbi med nye forsyninger mad. Jeg har det her dejlige friske brød. Men min pose chips var jeg oppe at spise i nat. Det er derfor jeg ikke sulten. Jeg spiste 2 pose chips i går. Og også småkager, kager og sådan ting. Man skal også spise det brød her. Jeg vil lige ved at vaske op, så tænker på, at jeg vil lige, når jeg nu var i gang her, lige fortsætte. Jeg kan se, at der er noget opvaskemiddel på den her, det skal vi ikke have på brødet her. Lad os lige vaske det mere op her. Nej, hvorfor ikke? Fordi jeg har ikke tænkt mig at begynde at lave flere tusind videoer om min lejlighed igen, fordi jeg rykker ind i mit telt igen. Snart og lige laver video i mit telt, så... Men nu har jeg jo været rundt og lavet dronevideo i lejlighed i dag. Så jeg hopper tilbage til mit telt. Går også ind i teltet og spiser her. Nej, jeg vil ikke fortsætte med det der, som jeg gjorde over 6 år. Jeg laver ikke 10.000 videoer mere fra min lejlighed. Jeg kommer måske bare til at gå rundt her de næste 5-6 år. Fordi jeg bor jo lidt ubeskyttet her. Jeg har ikke noget kamera og larm. Jeg har ikke noget larm og kamera og noget som helst. Så mit hjem skal ikke omdannes til sådan et tv-studie, hvor jeg laver 50.000, 25.000 videoer. Det er jo det, mange YouTubere de gør. De omdanner deres hjem til sådan et studie. Og de filmer deres dagligdag og deres familieliv og kone og hunden. Og det er så ikke særlig godt, og deres børn. Det giver en masse problemer der.
Lad os bare lave det samme. Den har faktisk en frisk leverpostej. Ved du hvad, jeg synes simpelthen, at vi skal have ost. Det er dejligt friske franskbrød. Der laver jeg bare to med skimmelost og en med smør. Så må vi... Det smager faktisk fint. Det er en god leverpostej, den her. Det kan godt være, at vi lige skulle tage en med leverpostej. Ved du hvad, jeg har hverken fået morgenmad eller noget som helst. Det ved jeg ikke. Så vi gør det, leverpostej. Det kan være så godt. Jeg har også en anden leverpostej åben her. Det er sådan en god leverpostej, som på en Holmer leverpostej, som er rigtig godt. Det gør vi så. Men jeg skal så gemme den skal jeg har nemlig også toastbrød, du riste her, så kan vi bare gøre det gennem skidt den der blåskimmelost. Så har vi to med leverpostej en uden. Prøv så ikke at pålægge på alt den brød, man kan sagtens spise. Man kan sagtens spise et stykke franskbrød bare med smør på. Prøv så ikke at pålægge på alle sammen. Nej, hvis man laver fire stykker franskbrød, så kan man have pålæg på to af dem, og så to med smør. Så sparer man lidt på sit pålæg. Sådan på lignet der. Nej, jeg skal simpelthen huske, jeg har lavet jo 18, har lavet 18 videoer, hvor jeg går og kigger på min gamle drone ting. Jeg skal simpelthen også huske, at jeg skal lave noget på engelsk. Men nu er jeg så gået død, jeg har så ikke lyst til at lave specielt meget det der på engelsk. Jeg har gået og snakket så mange timer to dage. Men jeg gjorde det altså alligevel. Nu har jeg aldrig noget på engelsk på mig her. Så det skal jeg så huske at gøre, når jeg laver noget. Så jeg ikke bare laver det der på engelsk hver fredag. Have a good Friday, have a good weekend. Jeg sidder i mit telt og drikker kakaomælk, så... Faktisk her på det her video, så laver jeg jo noget, når jeg bare sidder og kloger i kameraet. Jeg viser mine gamle droner frem. Kunne være, at der er nogen, der havde lyst til at se det. Men de droner er jo 5 år gamle. Det er nogle, jeg købte for 5 år siden, mange af dem. I Kina noget, der hedder Bangkok. Men der er altså også hobby. Der er hobbyforretninger inde i EU. Der er noget med Hobby King og alt muligt, man kan købe dronebatterier. Ej, det er ikke særlig gode dronebatterier, men man kan få billige legetøjsdroner og motor til legetøjsdroner og sådan noget ting. Men skal man have gode batterier til racerdroner og sådan noget ting, så skal man købe det i nogle rigtige hobbyforretninger inden for EU her. De har nogle specielle højtydende batterier til racerdroner, der kan aflades meget hurtigt. De koster de også meget dyre, dem kan man ikke så lide. Det er mere sådan noget billige ting, de sælger i Kina. Men så kan man jo få de legetøjsdroner og rigtig billige og ekstra motor til legetøjsdroner, i stedet for at betale 100 kroner for en motor i en legetøjsbutik i Danmark, en hobbybutik. Kan man købe dem i Kina for 30 kroner eller 25 kroner eller sådan noget, 20 kroner. Det er jo det, de gør alle de legetøjsbutikker og hobbybutikker. De importerer også alt deres skrammel fra Kina. Og så putter du lige dobbelt pris på, eller tredobbelt pris. Nej, sådan en ekstra motor til sin legetøjsdrone koster ikke mere end 20-30 kroner i Kina. Det kan altså koste 100 kroner i en hobbybutik. Det er jo nok det samme sted, som jeg bestiller. Det er samme sted, de bestiller dem jo. Så... Men det er blevet lidt dyrere at få... pakker ikke særlig meget. Det er lidt dyrere at tænke på Kina, fordi nu er der kommet moms 12 på. Der er noget med Kina, det var et uland. Altså uland har en meget, meget lav 12-tarif. Men det har de lavet om på. Kina er overgået fra hver uland til noget andet. Og der er noget, der hedder International Postunion, med små regler, men de der helt uland, de har de aller laveste 12-tarifer og sådan nogle ting. Så yes, ved du hvad, jeg tror ikke, at vi har mere mælk. Skal vi drikke det, jeg har helt tør, men jeg har sådan snakket 20-30 timer. Yes. Jeg skal også huske, vi har sådan nogle cherry tomater. Det er sådan nogle snack tomater. Vi kan også lige tage et par af dem. 3-4 af dem her, de skal også spises.
Der vil du have, det kan vi have på leverpostejen, jo. Som leverpostejmad med tomat. Jeg tror ikke lige, vi gør det her, fordi så det er sådan noget, bliver det sådan noget vanede franskbrød. Det er sådan små snacks tomater, jeg jo heller bare spise dem. Hvis jeg putter store skiver tomater på franskbrød, så bliver det helt vådt. Brødet bliver sådan helt vådt. Nu kan jeg ikke få låget på, det er også lige meget. Vi gider ikke mere nu, jo vi er og spise. Jeg har ikke spist noget i dag her. Lad os lige tage en tom blik her. Nej, den her video bliver nok en 2-3 dele. Det splitter hver 15 minutter. Der er sikkert gået et kvarter nu. Værsgo. Jamen, jeg har godt følt mig lidt småforkølet og sådan nogle ting. Det er klart, det er nok 60 videoer. Det trætter mig også, jeg er en gammel mand. Og 11 minutter. Så vi kan simpelthen bare lave det i to dele. Nej, nu har jeg et andet problem. Min lampe der står inde i her. Nu, fordi den anden lampe er gået stykker, men vi gider ikke mere. Nu er der hoppe ind i telt. Vi har den lampe der. Jeg har mit campinglampe. Det er ikke helt mørkt endnu, men det er ved at være mørkt. Så lad os slukke lyset. Det er, jeg har problemer med mit lys alle steder snart. Nej, jeg kan ikke tænde den der min arkitektlampe i soveværelse. Kan jeg ikke tænde mere. Så måtte jeg tage lampen der fra mit telt. Nu vælter der landet der, når vi har den her. Yes. Jeg behøver sikkert være tændt her, nej. Nej, det er den her, jeg er gået fejlende. Den er gået stykker her. Jeg kan ikke få den til at tænde mere. Den er helt i stykker nu. Jeg kunne få den til at tænde. Der sidder en pære i her. Så har jeg en ekstra pære, men der kan jeg selvfølgelig, jeg kan bruge den anden lamp. Det kan vi gøre. Det gider vi altså ikke nu. Vi kan putte den her lampe her. Den må vi bare bruge her. Ja, så smider vi den anden ud. Det er det, vi gør, så får jeg en kæmpe lampe. Det er der ikke noget at gøre noget ved. Men jeg har ikke spist noget. Det er fordi, jeg startede med at lave det der danske video. Med at kigge på droner. Men jeg har været op siden kl. 9. Så har jeg faktisk lavet video der. Eller hele formiddagen indtil nu. Jeg har også lavet 60 videoer. Lad os lukke døren her. Nej, jeg laver ikke flere tusindvis af videoer mere i min lejlighed. Ikke mere nu, gider vi ikke mere. Nu må jeg prøve noget andet noget. Puha. Jeg har lavet videoer nok for min lejlighed her. Men det var jo fordi, jeg kiggede på mine gamle videoer. Jeg lavede nogle videoer, hvor jeg kiggede på mine gamle videoer. På Marco TV, og det var da meget sjovt at se mig video for lejligheden for 6 år siden, 5-6 år siden. Og sådan med det her video blev også, der går så også måske 5-6 år, så det her video er også lige pludselig 5-6 år gammel, jo. Huha. Nej, jeg tror ikke, jeg skal lave mere video i dag. Det var meningen, at jeg kun ville lave én video i dag. Det var, at jeg har mit budget for 2.000 lem, der kan jeg altså lave morgen eller i aften her. Jeg skal lige have en pause nu, jeg overgår ikke mere i dag. Men det er fint nok. Jeg fik lige lavet 60 videoer på 2 dage, 3 dage. Ja, søndag, mandag og tirsdag, men klokken er kun 4. Jeg kunne sagtens fortsætte. Det gør vi ikke nu.
Jeg lavede 29 videoer søndags. Jeg lavede 12 videoer med droner og 16 videoer med droner. Så lavede jeg 12 videoer, hvor jeg kiggede på mine gamle videoer. Det er 28, så lavede jeg en tak for den uge der om søndag aften der. 29, så lavede jeg